Hej, mit navn er Sefix, og i dag så skal vi lave Zombie Survival sammen Hey, vent på mig! med Supermaster Lion og Nikolaj. What's that? Det er vores server Endercraft. Og den her server, den er helt ny, så IP'et den putter jeg i description. Og vi skal her skifte lige game mode. Så hvad nu det hedder, vi er simpelthen klar til at gå ind og dræbe nogle zombier. Så er I klar? Sefix! 3, 2, 1, nu! Nå, okay, men Sefix! Sefix! Jeg vil have mit mor! Ja, det kan jeg godt. Det kan jeg godt høre. De boller os! Shit! I får ikke lov til at bolle noget som helst! Okay, tillykke, de boller dig. Okay, fuck det er sindssygt. Ej, nej. De voldtager mig, de voldtager mig. Nej! Shit! Nikolaj Gams, er du okay? Nej. Nå, okay, godt. Åh nej. De boller mig! Hallo, har I ikke set Niklas? Han er perfekt at bolle. Nej. Fuck, der er mange! Lad være med at spawne flere, hvis det er det, I gør. De prøver at æde min hjerte. Det er da underligt. Der skulle der over 100.000, men vi kan ikke. Ja, ellers så prøver de jo ikke at æde noget. Ej, det kan... Åh, De shit! løber rundt. Nej, er det... Hvad sker der? Jeg mister bare liv. Åh, det er vildt lækkert. Fuck! Shit, de prøver. Løb op i tårnet, Niklas. Nej, hvorfor fuck skulle vi gøre det? Hvorfor er de sådan nogle grupper? Lol, hvad mig der er det sådan nogle grupper? Ja, det er det sgu da være. Hey, Niklas, kan vi ikke smutte op i tårnet? Jeg skal tisse. Nej, hvad med sådan en kylling? Jamen, jeg skal tisse. Så er du en tøsdreng. Jamen, jeg skal tisse. Men kan du ikke lige vente lidt? Hvis du er en tøsdreng, så går du op. Hvad? Hallo, hør, jeg er ikke en tøsedreng. Det er min blære, der er en tøsedreng. Er det ved at sidde? Oh my god. Kæft, der er mange, mand. Jernskål. Så snart jeg dør. Jeg kan lide jernskåle, og jeg elsker dem. Hvad? Ah! Hold da kæft, mand. De brænder. Jeg tror, vi gør det. Yes. Der kommer en til gruppe. Nej, lad være. Ikke spawn flere. Jeg mener det. Der kommer en til gruppe, det kan du se. Niklas, vi mister forbindelsen. Okay. Zombie survival. This is gonna be awesome. Motherfucker. Okay. Okay. Niklas, jeg kan næsten ikke høre dig. Jeg tror, ham her er gay. Fuck. Niklas, jeg kan næsten ikke høre dig. Ej, okay. Er du blevet spist? Okay. Okay. Fuck. Der skal jeg ikke ind. Shit. Hold kæft, hvor mange har du lige spawnet, mand. Det havde jeg også godt vide. Jeg er sulten, jeg skal lige over dernede. Det siger jeg også. De kommer overalt. Nej. Fuck. Seriøst, zombie, jeg kan ikke bare bolle jer selv. Hold kæft, det er lidt studisygt. Jeg kan ikke koncentrere mig. Nej, venner. Døde du? Nej. Sidste gruppe. America. Hey, zombier. Nu er det ikke jer, der boller os længere. Gør klar, det bliver bollet. Fuck, jeg blev sgu da skubbet op i luften, mand. Jeg tror altså, de der zombier der, de bruger hack. Hack zombier. Jeg tror ikke, de har downloadet et eller andet De har aimbot eller sådan noget. det vil vi godt sige. Jeg tror, de har downloadet aimbot. Eller klik aimbot eller Jeg tror sådan godt, noget. vi kan, drenge. Vi kan godt. De er hack zombier. Okay. Jeg har den sidste zombie til at løbe efter mig. Jeg afslutter det. 3, 2, 1. Jeg gør. Drenge, vi gjorde det. Woohoo! Hej, vi spiller alle sammen. Og husk at rate, comment, subscribe, hvis I vil have flere videoer, og vi ses næste gang.